der simpelthen på Sunset Boulevard af alle steder findes en AI-burger. Ja. Der blev du lynhurtig AI-korrespondent. Og med den hat skal jeg nok sætte. Med den hat. Yes. Ja. Velkommen til. Ja, tusind tak. Hvem hvad, hvor vi samler op på alt muligt. Det gør vi. Jeg er stadig ved om den AI-burger. Er det fordi, du vælger en intro til AI-burgeren? Nej, vi skal også tale om YouTube faktisk også, men... Jeg var stadig noget med AI-burgeren. Nej, okay. Giv mig den AI-burger. Sunset har taget... de har mange ting. Det har de. Du kan få crispy chicken, du kan få fries. Fedt fatty fries. Fedt fatty fries. Ombagt fries. Ombagt fries. Fries. De har Hereford-burgeren, de har sandwich. Ja, det er banæs. Banæs på din dame. Og på den måde har de sådan kommet frem med en burger, som er limited edition burgeren. Er det fordi AI laver den? Ja, nu kommer jeg med til det. Det er fordi, at de har brugt Hereford som bund til det hele, altså brødet. Ja. Og så har de spurgt ChatGPT, jamen, hvad er en god burger? Hvad skal der på? Hallo. Hvad er en god burger? Hvad skal der på det brød? Hvad skulle der på det brød? Jamen, vi fodrer ChatGPT med vores viden om danske præferencer, Sunset Boulevards ingredienser, menu og vores metoder omkring tilberedning af maden på bestilling. Det var en lang prompt, de har skrevet der. Efter lidt frem og tilbage, okay, kom det der frem med... Jamen, den svarer ikke altid lige præcis, det du gerne vil. Kom det frem med et sær interessant forslag, som vi testede og faldt for. Burgeren hedder Hereford Smoky Banæs. Ifølge Sunset Boulevard beskriver... Jeg jokede med det der banæs, men den er bare sagt, okay, banæs? Ja, Smoky Banæs. Smoky Banæs. Ifølge Sunset Boulevard beskriver ChatGPT burgeren således. Burgeren kombineres med klassiske ingredienser som Hereford bøf og Smoky Banæs. Banæs mayo og en ny ingrediens, chipotle mayo. Det er ikke en ny ingrediens. Nej, men for dem er Sunset, det. lad være. For dem er det. Der er det helt nyt. Kombinationen er nyskabende, men i tråd med de aktuelle trends i den danske madkultur. Klart. Kæden selv tilføjer burgeren. Vigtigst af alt smager genialt. Det håber jeg da. Og du kan få den fra den 6. september indtil de gider mere. Nå, så der er en ikke super limited. Nej. Det er bare, når de ikke orker mere. Det er de ikke sælger mere af den. Nej, nu arbejder jeg jo stort set, hvor sådan set også eksisterer. Bare roligt. De sælger nok. Den går lige akkurat. Det er godt, det er en god bids stadigvæk. Nå, vi har jo købt, jeg har, du købte jo så. Det var dig, der købte dem der? Ja, og du købte... Jeg købte baklavan. Eller balaklavan. Balaklavan, som du fik sagt til den tyrkiske mand. Ja. Kan jeg få noget balaklava? Ja. Nå. Jeg købte Calypsoen. Ja. Og... She only listens to reggae and calypso. Yes. Det var, den kunne rivalisere kokhjulyden, den der. Nu skal du passe på. Okay. Kæft, det er en god lyd. Det er lavet min yndlingsdreng, det her. Ja. Er det noget, man skal ryste? Det skulle man. Nå, det gør vi. Jeg kan jo sige... Jeg kæft hvor hvidmandsagtigt også. Så jer, der ikke ser videoversionen, for det første, gå lige på Spotify og YouTube. Eller YouTube. Vi har simpelthen været i grønhandleren i Danmarksgade, hvor de har alt fra majsmel til sikkert et falsk pas, hvis du skal have det. Du kan købe sådan en... hvor du får 2 tekander oven i en, så de står oven på hinanden. Du får glaspiber til, hvad man nu end bruger det til. Mm-hmm. Du kan få, hvad hedder sådan noget, vandpiber. Masser af hårprodukter. Jeg gik lige bag... Jamen har du set deres hår? Jo, det skinner. Kæft, det er flot. Men det er jo bare genetisk, at det skinner. Ja. Lad os se, hvad det kan. Det smager faktisk okay. Det smager godt. Jeg kan godt lide for sådan en, ikke... vi er jo meget hvide i det begge to. Der står oven på Be Your Island Self. Jamen, der er også Tropical... Island Boy! Der er også en, der hedder Tropical Perfection herovenpå. Ja. Og så har vi den her, vi kører lige noget små sådan noget. Jo, og det kom jo egentlig af, at jeg ikke vidste, hvad det var. Baklavaren? Ja. Eller baklava. Kan du forklare, hvad baklavaren er? Du kan jo google det. Fordi jeg er sikker på, at jeg har Tintin i Kongo-vinklen, som sikkert er helt forkert. Hvad er ja, det er jo, så vidt jeg ved, så er det en form for noget tyrkisk. Ja, det er sikkert ikke engang kun tyrkisk. Baklava er et meget sødt bagværk, som udbredt i mange mellemøstlige nationer og et Balkanlande. Ja. Og mange af disse lande hævder oprindelsen til deres nationale køkken. Men det er så klasse. Det er det samme med hummusen. Klassisk og Balkan. Nu kan jeg ikke huske, hvad den hedder. Der er sådan en form for pizza eller brød eller noget, det også de kører. Ja. Så kan du kan tage den halve der. Det er klassisk. Pas på, vi har lige spist en stor kebab, apropos Mellemøsten. Hvad bliver det smaget? Kæft, det er godt.
Det er meget balkanagtigt. Prøv lige at høre her. Skål. Prøv Nå, altså. Okay. Det var stort der. Godt grebet. Tog du også bare et helt ny? Det gjorde du. Stor respekt. Ved du hvad? Nej, men ved du hvad? Jamen, kør den nu bare. Vi er så i Aalborg jo. Undskyld til vores tyrkiske medborgere. Det beklager jeg rigtig meget, det I lige skulle se der. Ja, men så må I skrive. Men er det godt? Meget sødt. Ja, det er også meningen. Du skal. Men det må også smage godt med deres ekstremt sur kaffe. Har du også fået en kæmpe kebab, jo? Det går jo ikke. Ja. Jo. Jamen, det. Nå. Det har vi lyst til at være. Hvad vi laver det, Mathias? Jamen, vi laver Hvem, Hvad, Hvor. En podcast med lige så få slinger i valsen, som der er fisk og andet liv i det danske farvand. Jeg sidder over for en mand, som udover at være AI-korrespondent, også snart bestiller 2 Rasmus Højlund-trøjer. En for hver kasse, han scorede mod Galatasaray i går. Men de tabte jo alligevel. Jo, men danske medier har jo fuldstændig glemt, at de rent faktisk tabte. Ja. Fordi Højlund, han scorede 2 gange. Dagens episode, det er en nyhedsspecial. Kommer helt ærligt af, at vi har sgu ikke lige kunne finde emne. Det sker jo. Vi har jo ikke, ligesom alle andre medier, hvis man kan kalde os det, vi har jo ikke redaktionsmøder. Nej. Det er jo meget 5 minutter. Det er bare lige på dagen. Det er meget 5 minutter før. Ja. Så vi kunne ikke lige finde noget. Vi kører simpelthen bare en helt klassisk nyhedsrunde. Det er jo det bænkevarmerne throwback. Ja, det er det nemlig. Til jer, der ved. I ved. I kender. I ved. Ja. Og mere siger vi ikke om det. Nej. Jeg skal også starte med at sige, jeg tror derfor, at jeg kører en masse sukker, fordi jeg er helt åndssvagt træt i dag. Ja. Jeg kan muligvis være en lille smule kort for hovedet. Okay. Og det gør det jo ikke nemmere, at vi skal starte med det emne, vi skal starte med i dag, for vi virkelig skal tage det sure og triste fra toppen af. Og det er simpelthen, at Venstre, de har simpelthen annonceret, at de vil lave en CO2-afgift på landbruget, som landbruget rent faktisk skal betale. Ja, en frivillig aftale. Ja, det er jo så det fede ved det, er den er frivillig, når man skal til at betale en afgift. En ren panikaktion fra partiet, som vi godt kan se, the jig is up. Fordi der er en eller anden nævnyttig fotografjournalist fra Berlingske, der simpelthen har brugt et år af sit liv på at dykke rundt i danske farvande, og finde ud af, at der er ingen fisk tilbage. Noget, som vi alle sammen gerne vil jo. Prøv, det vil jeg synes også så fedt. Og det er i hans fritid endda, det er ikke bare i arbejde. Nej. Det er hans kæften dedikeret. Det er derfor, der er nogle gode journalister derude. Stadigvæk. Han har dokumenteret på nogle billeder, og Berlingske, der er minusfisk tilbage. Altså de er alle sammen taget til Sverige. Der er også enten Sverige eller Norge. Eller betaget af hollandske bumtrawler. Eller sælen. Og skarven. Fuck sælen. Fordi det dansk landbrug nemlig har prøvet at vende det her til. Og ikke det man jo kan sige, det er, at der er blevet hældt så meget lort ud i vandet, at fiskene bare har tænkt, ej fuck det her. Og så svømmer et andet sted hen, hvis ikke de bare selvfølgelig er døde. Ja. Dansk landbrug har så vendt det til, men det er jo simpelthen, det er jo ikke dansk landbrug, det er dansk landbrug og fødevare. Lovbørgsstationen. Det er lidt det samme. Ja. Det er meget det samme. Ja. De har fået det vendt til, men det er simpelthen også, det er sælen og skarven. De er så sultne. De har jo formået at kunne starte deres egen gyldebusiness op. Det er helt vildt. De har også bare helt kvælstof ud i vandet. Ja. Fordi så kunne alt deres mad forsvinde. Ja, præcis. Så fedt. Og men, altså, hvis vi tager betragtningen, den scene, der ligger nede ved Vesterbødelav, så er det ikke ligesom for den mangler. Det ser ud som, den kunne operere en gyldtank. Det mangler ikke mad. Nej, det er ikke. Not around here, partner. Nej, præcis. Not around here. Nej. Den har det så fedt. Ja. Men det kan være, at den der undtagelsen bekræfter reglen. For de andre må jo tydeligvis være så sultne, de har spist hele fiskebestanden. Ja, men altså, nu det er også måske fordi, den er lone wolf op i Limfjorden. Og det er den altså bare. Ja. Men det er jo lidt en vild tid, vi står i, hvor Venstre, altså partiet Venstre... Jo, pas. Ja, fordi det her, det må vi jo sige til at starte med, det er jo noget, de siger. Og når man siger det, så er det måske fordi, det er en frivillig aftale, hvor vi siger, at den afgift nok går ind på os forbrugere. Ja. Og ikke så meget på sig ved landbruget. Nej, fordi det man jo meget har gjort før i tiden, når vi skulle finde ud af, hvordan kan vi få folk til at spise mindre oksekød, eksempelvis, eller mælk, eller ting som forurener, så har man nemlig typisk bare lagt over på forbrugeren, fordi det er mest af alt en manøvre for, at så behøver dem, der rent faktisk forurener, ikke rent faktisk skal gøre noget ved det, fordi så får man bare forbrugeren til at betale for det i stedet for. Ligesom at udtrykket CO2-aftryk, det er simpelthen opfundet af olieindustrien, fordi så kan man lægge skylden væk fra sig selv og forbrugeren i stedet for. Ja. Men Venstres klimaordfører, hun hedder Linnea Søgaard Lidell, tror jeg, som er Lidell. Hun er ude at slå fast, at det nu er der simpelthen ikke længere nok med at lægge de afgifter på forbrugerne.
Det nytter ikke noget mere. Når det kommer til at være for hårdt med miljøet. Mest af alt, som jeg siger, ja, fordi så behøver landbruget ikke faktisk kunne gøre noget. Fordi så betaler vi det bare for dem. Man skal passe på, at hun ikke røver ud af en altan på et tidspunkt. Ja, så nu står vi simpelthen i en verden, hvor Venstre selv har foreslået det her. Et parti, som ellers... Nå, men ikke det meget det tit, der sker, et eller andet dårligt sker, og så et eller andet parti, der siger, det er også for galt. Det er også for dårligt, det skal vi lave noget ved. Det er næsten som om, at vi har haft magten i de sidste 60 år til at gøre noget lignende det her. Præcis. Men som du er lidt inde på, det er sgu ikke alle i Venstre, der er helt enige med det her. Nej, selvfølgelig er der ikke. Fordi det kan man jo ikke. Nej. Ja, det er ikke alle, der er 110 på. For eksempel landbrugsordfører Erling Bonnesen og Europaparlamentsmedlem Asger Christensen, som ironisk nok er en del af Renew Europe-gruppen i EU-parlamentet. Er det sådan en nedsat gruppe til at være mere... Nej, det er jo det her med, at de kategoriserer partierne i grupper. Ja, det er ikke noget bestemt. Nej, det er mere bare, så Radikale Venstre sidder med nogen, der... Og Radikale Venstre fra Ungarn. Der tror jeg ikke... Nej, det er godt nok radikale. Der får du ikke lov at være Radikale Venstre. Hold da op. Nå, ja. De har begge to argumenteret mod, at det er et pisse dårlig idé. Erling Bonnesen især har jo simpelthen været ude og sige, at en afgift på landmændene ville, citat, fjerne landbruget og fødevaresektoren fra jordens overflade. Så man bare det, du pålægger en afgift, så eksploderer hele landbruget. Det er så meget sådan barnligt, du ikke må få slik, jamen, så vil jeg ikke have noget som helst. Det er jo meget absolut retorik. Ja. Nå, men det er jo ikke anderledes for en normal venstrepolitiker. Og som Obi-Wan Kenobi siger i episode 3 af Star Wars, only a Sith deals in absolute. Præcis. Stor reference til jer, der fanger den derude. Ja. Det er nok ikke alle i Venstres bagland, der er Sith Lords, selvom der sikkert er en stort flertal af dem, når det kommer til landbrug. Blandt andet så har vi tidligere og forskningsminister Tommy Ahlers. Skaldet businessman. Nej, det er ikke Tommy Ahlers, så det er ikke ham der businessman, der var nødt til at stoppe, fordi han simpelthen havde Christiansborg så meget. Jo, han er halvskaldet businessman i hvert fald. Han var business. Han er stadig business. Han er forhåndværende medlem. Ja. Han har sagt, at han kunne godt tænke sig sådan en afgift, og han mener ikke, at vi kan nå vores, og det er jo så sygt, det er noget, man kan mene. Han mener ikke, at vi kan nå vores klimamål, hvis ikke vi skærer i landbruget. Nå, han mener, at vi ikke kan nå det. Ja, det mener han, det kan vi ikke. Nej, hvis vi ikke lægger nogen afgift på. Er det ikke forstået, at vi ikke kan nå det? Nej, og det er det, jeg mener, det er det sygt, det er en mening, man kan have. Ja. At det er ikke bare sådan, det er. Nej. Så er der jo så også, som jeg tidligere nævnte her, Linnea Søgaard Lidell, som hun har selv sagt også en overbevisning, at det kan man godt. Hun siger, citat, at det at putte en klimaafgift ikke fjerner dansk fødevareerhverv fra jordens overflade. Og dermed kan vi jo afskrive hende som værende Sith Lord. Det er jo meget fedt på en eller anden måde. Hun afvæbner samtidig også hele den jammeren, der altid kommer, når vi taler om noget som helst form for ændring af den måde, vi driver virksomhed på i Danmark, især i landbrug, når det kommer til en grøn omstilling. Fordi hun siger, det er jo ikke fordi, vi går til klimapolitikken med et ønske om, at virksomheder skal dreje nøglen om. Men verden udvikler sig, og markederne udvikler sig, efterspørgselen udvikler sig, og det gør de regulatoriske rammer dermed også. Ifølge klimaordføreren bør de virksomheder, der formår, citat, at gribe den grønne omstilling, udvikle fremtidens fødevarer og omstille deres produktion, få en konkurrencefordel, og de virksomheder, som ikke gør det, jamen de må få en højere regning. Der rammer hun jo den lige, synes jeg i hvert fald. Jo, men er der rammer hun lige på sømmet. Jo, men så er der så en eller anden, der siger, at så rammer vi socialt skævt, eller så er det ikke det frie marked, eller hvad fanden man nu end kalder det. Altså. Ja, fordi det er så nogen som Darth Erling her for eksempel vil sige. Ja. Det er, så vil du bare lukke landbruget. Ja, præcis. Eller hvad? Ja. Hvad skal vi så få at spise bare? Det er meget den der, ligesom den der smøg i diskussionen. Altså, hvis vi stopper salg af smøg, så kører de alle sammen ned til grænsen jo bare og køber det jo. Jamen det kan også godt være, at de gør. Men så må det jo bare blive det dyrere for dem. Men jeg tror ikke, at 17-årige Christian kører ned. Nej, det gør han sgu nok ikke. Kører ned og... Det kan så være 17-årige Christians vens far kører ned til at grænse. Men hvis man vil så gerne have smøger som 17-årig, så er det måske ikke lige smøgerne, der er problemet. Nej, det er rigtigt. Så skal vi starte et andet sted. Ja. Det er klart. Det er jo så lidt min anke, det her med, at det ender altid med at være et spørgsmål om, og så vil det bare lukke landbruget. Og det er ikke, der findes ingen nuancer i det. Nej. At enten så vil vi afvikle det, eller så skal det bare have lov at stå, som det altid har gjort. Der er simpelthen åbenbart ikke en verden indimellem. Nej. Og smadrer vores natur og grundvand, uden at vi gør noget som helst ved det. Ja, vi fik det sur ud. Las Vegas har lige åbnet en ny eventsal. Det kan jeg se, The Sphere. Ja. Fuck, det ser fedt ud. En stor LED-kuppel. Det må man sige. Og kæft, der mange LED. når man skal have opening night,
Men er det YouTube, der har spillet til Nu det? ødelagde du det. Undskyld, du sagde noget med YouTube tidligere, nemlig. Når man skal åbne noget, Ja. Så skal det være noget stort, noget alle kan synge med på, nogen som alle kan følge med på. Det skal det. Vil det være åbenlyst Lady Gaga og Taylor Swift, Drake? Der vil T-Swiss jo være fed. Vil hun? Nej, men vælger simpelthen YouTube. Ja. Og den her koncertsal, det er ligesom den blå planet. I København. Ja. Hvor... Tænk på planetariet. Planetariet, sorry, ja. Hvor du det er lidt det samme. Kommer den der kuppel, hvor den der store LED-skærm, hvor du kan få en eller anden dum skuespiller til at læse om planeter, som personen ikke forstår. Ja. Der valgte de så bare, her vil vi lige gøre det 10 gange større, og få til at fylde det hele. Du behøver ikke åbne det her center endnu. Nej, okay. Det er bare lige til senere. Okay. Så blev faldt sådan lidt med YouTube. Altså det band, som var nødt til at aktivt gå og undskylde, fordi de påtvang os alle Apple-users med et album. Det er så sindssygt manøvre. Det var de jo så kunne sige undskyld for. Ja. Nej, men det er jo fordi folk de er ude i, jeg kan ikke slette det. Nej, man kunne ikke slette nej, det. Nej, og så er det sådan noget med, jamen du har ikke nogen andre musikapps. Så snart du putter noget i ørerne, høretelefonen, så sætter vi det bare på. Ja, så er det bare YouTube. Så er det YouTube-album, der får ørerne. Altså. Så er der bare Bono til hele verden. Ja, og i forbindelse med det, så skulle Frederikshavn Kommune selvfølgelig også have nye toiletter. Fordi folk de var så have lyst til at skide så meget efter den koncert, at der skulle nye toiletter. Fordi Frederikshavn Kommune har... Sikke en overgang. Ja. Ej, det skal du have stor ros for. Fordi Frederikshavn Kommune har 2 år haft en toiletbygning i overskud. Nå, nu har, jeg synes, der mangler toiletter. Ja, men nu har politikerne i teknisk udvalg besluttet, at toiletbygningen skal placeres på kiggepladsen. Så kan der besøges på Guds hus. Lige ved siden af hotdog-standen jo. Ja, det er jo en syg Bermuda-trekant mellem stationen Frederikshavn Kirke og pølsevognen. Ja. Her blev besluttet, at en af de 3 toiletbygninger, som har overskud, ikke skulle indgå i projekt. Toiletbygninger var en af æstetiske og teknisk hensyn ikke muligt at placere i gågaden. Nej. Jamen det er fordi, at de her toiletter, som er sådan nye moderne, de har fået sådan en flisebehandling. Sådan en badeværelsesflisebehandling. Klart. Sådan nogle små fliser. Ja. Ligesom hjemme hos far. Ja. Og far på gulvet der. Ja. Så der mosaik noget? Ja, bare i turkisblå. Det er ellers meget pænt. Ja, meget fra. Det går i logoet jo. Ja, præcis. Meget havagtigt. Ja. Administrationen har screenet mulighederne for placering af toilet. Og det kunne man ikke. Toiletbygning med udgangspunkt i drift og efterspørgsel. Ser man disse 2 muligheder. Så vildt at skulle undersøge efterspørgselen for toiletter. Toiletbygningen kan placeres på Frederikshavnvej 111 i Sæby over for Svalereden Camping. Der hvor folk de må bumleskide hele tiden. Der er en eksisterende toiletbygning, der er udtjent og står til for udskiftning eller en større renovering. Den har udtjent sin pligt. Og du har tilkørt, det er fordi, der holder tit svinetransport. Der er sådan nogle lastbilchauffører, der skal bumleskide hele tiden. De har også kørt helt fra Polen herop. Ja, det pågældende toilet er meget benyttet. Og det tror jeg på. Det siger lidt. Herudover kan placeringen i området Kirkepladsen / Danmarksgade Frederikshavn genovervejes. Administration. Kæft, havde jeg skulle sidde i toiletadministration. Nej, det jeg lige sidder og tænker lige nu, det er, der har siddet en eller anden og skrevet det her long read. Ja. Om placeringen af kommunale toiletter. Jo, men det kan jeg Frederikshavn, så du... Det er klart. De har også lige fået et nyt logo. De ved, hvad de... Nå, de har fået et nyt logo? Ja. Administrationen oplever stadig, at der efterspørges af toiletter af borgere og turister. Det kan jeg godt se. Men baggrund i de nye erfaringer fra blandt andet sommersæsonen 2023, er således administrationens vurdering af en placering af toilettet ved kiggepladsen vil være et stort serviceløft. Det kan man sige. Etableringsomkostninger for toiletbygningen så frem placeres omkring kiggepladsen vil overslagsmæssigt koste 280.000 kroner. Ja. Inklusiv tilslutningsafgifter, så frem den placeres på Frederikshavnvej 111 vil prisen overslagsmæssigt være 100.000 lavere. Nå. Så 180.000. Det synes jeg er billigt. I forhold til den, der skal bruge det, ja. Ja, klart. Teknisk udvalg vedtog i går, at toilettet placeres på kiggepladsen / Danmarksgade. Toilettet er ved Svalereden prioriteres. Så det er ved Svalereden eller gågaden? Ja. Det er der, vi står. Ja. Center for Ejendom Park og Vej vurderer, at toiletbygningen på kiggepladsen placeres centralt i den nordlige ende af gågaden, og her vil den lidt tilgængelig for de handlende. Men det er fordi, de er på vej hjem der, fordi de skal ikke i den anden ende af gågaden. Man går ikke på den anden side. Nej. Toilettet kan det er ligesom åen i Aarhus, du skal ikke gå på den anden side. Jeg forstår ikke, hvorfor man går detaljer på det her, men fair nok. Toilettet kan placeres mellem de skrå granitlinjer på pladsen, så de følger pladsens linje æstetik. Placeringen har også et godt sammenspil i forhold til afstand mellem de andre toiletbygninger og nuværende skiltning. Det tror jeg på. Med den placering vil det offentlige toilet inden for 200 meter hele gågadens længde. Okay. Det er jo god service. Så. God stil. Ja.
Vi skal bringe en stor... Og der er også en placering på kirkepladsen har tidligere ikke skabt stor begejstring hos hverken Frederikshavn Kirke eller Frederik. Jeg kommer til at... Nej, lige meget. Ja. Nej, det gør vi overhovedet ikke. Nå. Nå, nu kører vi igen. Godt. Jeg skal være med siden af fedten med det her. Nå, nu er jeg også ved at åbne min mail. Det kører bare rigtig godt, det her. Ja. Ja, jeg er bare uddannet i noget med digitale medier. Ja, jamen det. Vi skal bringe en kæmpe advarsel til jer i Viborg-området. Den er helt gal. Ja. Der har simpelthen været noget akvariemesse i Viborg. På Overlundhallen i weekenden. Og der er der simpelthen en kongepyton, der er sluppet løs. Ude i Viborg. En akvariemesse. Ja, det ved jeg heller ikke helt, hvor den hænger sammen. Men nok fordi det er bare sådan en akvarie generelt. At det ikke, Ja, det kan så også være, hvad hedder det, terrarie? Ja. Ja, Jeg psykopater synes, det er fedt at have en fucking edderkop gående derhjemme. Der ligger bare en slange over i hjørnet. Nej, men det er Peter, det er vores. Det er bare Peter. Det er vores edderkop. En kongepyton fandt vej ud af akvariemesse i Overlundhallen i Viborg i weekenden. Ja. Det fremgår et opslag på hans Facebook-side. Ja. Slangen er, som mange andre slanger ofte er, ganske harmløs. Og der vil jeg godt lige Nej. være uenig og sige, nej. Det er jo for jer slangeejere, der synes, at de er ganske harmløse. Jeg synes bare, de er pisse søde. Ja. Men for os andre 99,9% af verden synes, de er fucking klamme. Det er ligesom jer, der ejer de her 4 meter høje Dobermann, og bare siger, den har aldrig bidt nogen. Den bider ikke nogen. Nej. Desuden bider den ualmindeligt sjældent, står der i opslaget. Og det gør den sikkert. Men den bider stadigvæk. Det er stadigvæk en fucking slange. Ja. Der har været eftersøgning i gang både søndag og mandag, men den er simpelthen ikke blevet fundet endnu, slangen. Og det var ved optællingen af de udstillede slanger på messen, og der har været flere slanger. Og de kører sådan Der live. har været mange, siden de kører optælling. Det er jo ikke bare 5, så vi snakker om. Fucking dag. At det gik op for arrangøren, at kongen Python manglede. Og det var sådan den værste af dem. Slangen har ifølge opslaget aldrig bidt et menneske, og lever af små gnavere på størrelse med, citat, en ung rotte. Og der kan I jo alle sammen lige sidde. Og den mindste... Om en konge... Hvad siger du? Det er den mindste pythonslange i Afrika. Det skulle man jo også ikke tro. Nej, kongepython er afrikansk kvælerslange. Slangen er den mindste pythonslange i Afrika. Det er helt ulækre. En af de mest almindelige fangeskab. Puha. Jeg tror faktisk, jeg holdt den der sidste gang, jeg var på skoleophold. Ej, puha. Jeg tror, det var Bertha, tror den hed. Ja, som jeg har tilkendegivet tidligere, så jeg er jo meget lidt til de slanger og edderkopper og sådan noget der. Ja. Det er bestemt ikke lige mig. Jeg har sendt dig et link. Ja. Den skal vi lige tage, fordi jeg tror, vi begge to vil synes... Jeg synes, det er mega fedt. Jeg er også sikker på, at du også synes, det er fedt. Ja. Jeg skal nok give dig lidt kontekst til, når du åbner linket her. Okay. Vi er i Vejgaard ude på kanten af Aalborg Øst, så derfor så kan man høre noget udrykning lige nu. Det er ikke noget unormalt. Det er simpelthen fordi, at der har siddet en kunstner i Holland. Ja. Nu skal jeg lige finde hans navn her igen. Han... Fordi det er faktisk... Jeg synes simpelthen, han skal have vednavn og det hele. Det er simpelthen Thomas Kulle. Mm-hmm. Og Thomas, han blev lidt fascineret af hele aztekeriget. Ja. Det forstår man jo godt. Det med offringerne og sådan noget. Ja, og bare generelt The Almighty Son. Homer. Altså, forstår du? Du forstår. Og har tænkt, at de havde jo åbenbart, hvad der på det tidspunkt var det største by i verden. Og vi har bare fuldstændig glemt det, fordi den er lidt forsvundet. Okay. Nok. Okay. Så han satte sig simpelthen ud for at bruge de næste par år på at lave realistiske 3D-renderings af byen, der så hedder Tenochtitlan. Jeg ved ikke, om man siger det. Okay. Det er nok noget spansk noget. For mig ligner det bare Holland. Ja, hvis du scroller ned i det her link, og jeg skal nok lige dele nogle billeder også. Det var Holland, det her jo. Men det, der synes, der er vildt med det her, det er, at det ligner jo bare nogle fotos, der er taget. Ja, præcis. Men det er simpelthen... Er det AI, eller er det... Han har brugt noget software. Ja. Ikke noget AI noget, men noget, der kan, hvor man kan sidde og modellere og tegne og sådan. Så det er simpelthen sådan, at man mener, at den har set ud, den her by. Okay. Kæmpe stor jo. Simpelthen bygget ude oven på en sø. Oven på en sø. En af de største byer i verden på det tidspunkt. Okay. Der boede nogen og 5 millioner mennesker. Det er jo meget for 1500-tallet. Okay, vildt. Ja. Men hvad når det er Mexico City, den er bygget ovenpå? Det er simpelthen det er lige omkring det, der i dag er Mexico City. Okay. Men hvis du kigger på kortet lidt op, så kan du se her, sådan hvor stor byen der har været. Den har været gigantisk. Den har været kæmpestor. Ja. Today we call this Ciudad de Mexico, or Mexico City. Mm-hmm. Ja, men der boede lige over 5 millioner mennesker. Og det var hjem til over 2.000 landmænd, 200.000 landmænd, det er lidt et antal. Mm-hmm. Altså hele Venstres
folketingsgruppe. Ja. Og bagland. Men ja, det er bare lidt vildt at se nogle af de her, hvad der egentlig bare kunne være taget med en drone. At hvad der sådan skal forestille aztekernes hovedstad. Fordi det er jo lidt et rige, som vi glemmer. Det døde lidt med spanierne og portugiserne. Ja, de skulle ikke helt bede om det. Nej. Men det kan man også godt forstå. Det er også meget sådan noget med, nu tager vi lige hjertet ud af dig, fordi så får vi nok en fed høst. Ja, de mente det, men de vidste jo ikke bedre. Nej. Jeg tænker jo nogle gange, hvad der var sket, hvis de bare havde fået lov at køre. Kan vi vide, om vi har haft alt det kartel noget så? Så får du bare revet hjertet ud. Det gider man. Det er jo ikke nogen, der gider. Og det værste var, at folk var jo levende, mens de fik revet hjertet ud. Det er jo det. Det er jo ikke fedt. Ej, det er jo ikke fedt. Og det er jo ikke lige alle, som der var med på ideen, at nu får jeg lige revet hjertet ud. Det var ikke tilfældig udvælgelse? Nej. Jo, det var det jo. Det var jo sådan lidt. Nå, jeg tog en stor beslutning i dag. Ja. Jeg stod ved kiosk med Bilka. Jeg skulle lige have en sauce. Ja. Så man skal i sin frokostpause. Det skal man. Og så faldt jeg simpelthen over den her. Du har simpelthen avis, men det har ikke set. En fysisk avis? Ja. Har du købt den nordjyske? Jeg købte den nordjyske avis. Hvad koster den der? 300? 35 kroner. Okay. Ja. Og det var simpelthen fordi, at det er simpelthen for dyrt for NT at holde linjen op mellem Aalborg busterminal og lufthavnen. Altså toglinjen. Den har jeg også lidt en anke med, men den kan vi tage. Men nordjyske jernbaner er egentlig lidt pisse ligeglade. Ja, fordi regningen ligger ikke hen på dem, den ligger selvfølgelig hen på regeringen. Ja, og NT. Og den her, det er bare sådan det, der føler mig lidt symboliserer den direktionsgang, NT har valgt at køre med. Det er ikke vores problem. Nej. Nå, så må man give os det offentlige støtte. Altså, og nu, hvor jeg også går op, så er der en nævnende direktør, der sådan forklarer, men det er jo ikke vores problem, det her, og det er da også bare noget dumt noget at stå og gå op i, og ja. Hvis man ikke ved det, og hvordan fuck ved man ikke det, men NT fik jo, eller Nordjysk Jernbaner, det er begge to. Ja, det er NT. De fik for nogle år siden den geniale idé, at der er simpelthen også noget med Elton John på bagsiden. Ja, der er masser her. Skønt. Det er faktisk ikke en helt dum investering, det her. Der kører simpelthen et tog mellem Aalborg togstation og Lufthavnen. Ja. Meget niche-rute. Jo, men det er også DSB-linjen egentlig, så den tager jo faktisk hele vejen fra København til... Og det når også... Nej, du skal nemlig skifte tog. Nej, du skal med DSB. Ja, men det er de blå tog, der kører derud. Nej, det er godt nok... Er det rigtige tog? Det er DSB-tog. Jeg tror det var altså de der, som vi snakker om sidst, hvor det bare vi altså var venner. Nej, altså, det er DSB-toget, okay. Der kører ud. Og så er det jo en helt anden historie. Ja. Og det kan jeg sgu da godt se. For de offentlige kasser er det nemlig også dyrt. Hver gang en passager betaler 1 krone, så betaler fællesskabet omkring 12 kroner. Ja. Og der kan man godt høre det nordiske vis, for de er fandme ikke meget for det fællesskab. Nej, men også fordi så mange kører der heller ikke med det tog. Ja, det er ikke en rute, hvor man risikerer at komme til at stå op. Nej, det er klart den rute med laveste passagerantal, fortæller Martin Sorten Mikkelsen, der er administrerende direktør i Nordiske Jernbane. Sådan med andre ord, det er fucking ligegyldigt, ikke? Det nordiske jernbaneselskab, der er 89% ejet af Nordjyllands Trafikselskab, aka NT, har siden december 2022 kørt halvdelen af afgangene på ruten til lufthavnen. Det er mildt sagt ikke nogen god forretning. Dagligt kører Nordjysk Jernbane 13 ruter frem og tilbage, og på alle afgange er det ikke en god plads. Det er det så ikke bare sådan generelt. Jeg forstår, at de ikke har kørt de blå tog ind. Og så bare én vogn. Der kan sidde 10 mennesker. Ja, hvorfor de kørt de helt gamle DSB-tog ud? Det er jo pisse dyrt. Og det er jo ikke fordi, der er nogen, der kommer med. Nej, der er ikke nogen, der kører med. Nej. Også fordi der er masser af busser, der kører derude. Men selskabet behøver ikke at bekymre sig for meget over de tomme togvogne. Godt. Vi vil så selvfølgelig gerne, at der var flere passagerer ombord, men det er der ikke noget, der påvirker vores regnskab. Nej, for vi har ringende underskud. Vi er nemlig hyret til opgaven, og vores udgifter er afhængige af, hvor mange der køber billet. Og hvor mange penge vi bruger, så vores budget bliver hævet til næste år. Det er Region Nordjylland, der har hyret Nordjysk Jernbaner til at køre ruten. Det er regionen, der har det? Ja. Så det tror kun, de kører med noget hospitaler og noget. Som de ikke kan finde noget at bygge færdigt. Ja. Jamen, så er det jo derfor, det går helt heldigt. Den årlige udgift er budgetteret til lande på omkring 3 millioner kroner. Herfra skal der så fratrækkes et forventet 250.000 kroner i billetindtægter. Så det er 250.000 på et år? I billetindtægter. Det er mange, der skal til lufthavnen. Nej, 250.000 er jo ingenting på et år. Nej, og så når den koster 3 millioner årligt.
Ja, men vanvidsprojekt. Det svarer til alt, hvad NT står for. Nordjysk Jernbaner har kørt ruten siden december 2020, og den månedlige passagerantal har været cirka 1.500 til 2.000. Det er jo ikke mange. Jeg vil vædde med, at der i løbet af en dag er 1.500 til 2.000 mennesker bare i linje 12 bybus. Der kører til lufthavnen også. Nordjysk, de er også lidt sure her. Egentlig var det DSB, der skulle have kørt samtlige afgang, men statsbanerne har haft store problemer med at holde køreplanen. Saltet. Jernbanens aldrende signalsystem gør, at DSB kun kan køre med et tog per time, og det ordentligt har forsinkelser på strækningen fra København til Aalborg. Det er så også fuldstændig vanvittigt, at det er den fra København, der kører helt derud. Jeg husker en gang, jeg var i Mille, der skulle man jo tage toget, og så kunne jeg taget tidligt, og så var der en anden dag, en tidligere fredag formiddag, og så det må lige komme over Fyn, og sige, vi kører ikke længere i Aarhus. Nej. Men hvorfor der står Aalborg, men vi kører ikke længere. Nej. Så det må I selv finde ud af. Det må I jo finde ud af. Jamen, der var ikke nogen, der skulle i lufthavn. Nej. Altså, så er der ikke nogen grund til det. Nu har det heller aldrig været meningen, at ruten skulle give overskud. Så sygt at budgettere med en, der bare velviden, den ikke giver overskud. At den vil ende med minus, stod klart allerede for 10 år siden. Dengang et stort folketingsflertal bestående af S, RV, DF, VLA, SF. Så det meste af Folketinget? Ja. I marts 2003 blev enige om, at der skulle afsættes 279 millioner kroner til jernbanen. Fuck, det er mange. Med andre ord, det er ikke noget nyt for NC, det her. Nej, overhovedet ikke. NC, de sidder bare og tænker, fedt. Vi skal ikke betale regningen her. Nej. Jeg har lige, nu nævnt du lige nogle forskellige partier. Vi har jo en relativt ny meningsmåling. Ja. 3. oktober, det vil sige i går. Socialdemokratiet 36 mandater står de til lige nu. Det er et fald på 14 mandater. Hvem siger du undskyld? Det er Socialdemokratiet. Ja, men Mette, hun skal jo også bare have posten jo, så det er fint jo. Ja, og de er stadigvæk 10 mandater foran SF, som nu er Danmarks anden største parti ifølge meningsmålingerne. De er simpelthen på papiret her gået 11 mandater frem. Så har vi Liberal Alliance. 21 mandater. Danmarksdemokraterne. A for Anger. 21 mandater. Er de gået ned eller op? Op. For hvad? Ingenting? Jamen det er fordi, at nu har hun holdt kæft. Ja, men det er også det, der gælder for SF jo, ikke? Jo, altså. De har sat med holdt kæft. Ja, det har de godt nok. Så er det Venstre. 15 mandater. Ja. De er nu, i hvert fald følge den her, det 5. største parti i Danmark. 15 mandater, minus 8. Enhedslisten er lige under 15 mandater. Den dag, hold op. 6 mandater op. Moderaterne. Er de gået op eller ned? De går ned. 3 mandater. De havde jo godt ståsted til at starte med. Ja, men det var lykkes også at tænke penge. Men det er fordi, at udover at hende der Veronica Rubin, eller Monica Rubin, vi lige så i TV-avisen, og så ham skaldede kulturminister. Der var også ham der pornomanden. Ja, men ham har de jo fået ud. Fisenet.dk. Ja, netsex.dk. Ja. Og så dårligt nogle titler, hvis du skal have pornosider. Og Jon Steffensen, han er jo også, det vil vi ikke glemme. Han er også ude. Han er også ude, jo. Ja. Der er kun ham, kæmpe babyen. Ja, den skaldede kulturminister tilbage. Præcis. Jeg kan ikke huske, hvad han hedder, men han er der stadigvæk. Konservative, de er på en eller anden måde, selvom de kun får 9 mandater, så er de kun på en eller anden måde gået ned med 1. Ja. Så har vi Dansk Folkeparti, de går 3 op, stort for Morten. Kæmpe for Morten jo. Og så har vi Nye Borgerlige, Radikale, de ligger stadigvæk, de er hverken gået op eller ned, de ligger på 7 mandater. Ja. Nye Borgerlige 4, de går 2 mandater ned på en eller anden måde. Det giver ingen mening. Alternativet også gået 2 ned. Der sad nogen, der alligevel ikke skulle bede om, det kun var kvinder. Det skulle de ikke bedre. Og det er også så dumt, at man vil reklamere sig selv som et egentlig kvindeligt parti, mens man glemmer, at man har sygemeldt den mandlige. Ja, den eneste grund til, at de er det er fordi, at den ene mand, der var, han er sygemeldt, fordi han havde 52 ordførerskab. Ja, og egentlig var alternativet han var alternativet. I 3 år. Ja, gennem Uffe Elbæk og Josefine Fock, og hvad fanden er hun hedder hende, der er. Og så ham der prøver at starte de frie grønne op. Og, det er Uffe Elbæk. Nej, ham der starter de frie grønne op. Nej, Sadik. Ja. Sadikken. Hvad er det, hun hedder, der er nu? Rosenkrantz. Nej, det er det. Det er det. Godt nok ikke. Sorry. Jeg tror ikke, der findes en politiker, der ligner mere, at hun burde være en del af Enhedslisten. Nej, hun er virkelig partileder. Kæft, hun er altså gået rogue der på den tid. Hun så, der var ingen fremtid i Enhedslisten, og så gik hun over Socialdemokraterne. Franciska Rosenkilde. Ja, så du var faktisk over i noget rosenagtigt. Ja. Kristdemokraterne, de kom så igen, Frie Grønne, så det er fuldstændig ligegyldigt.
Nu er der, ja, det er jo lidt en ikke-nyhed, men borgerservice lukker i Aalborg. Ja, det kan jeg se. Ja. Og det er jo ikke en rigtig ikke-nyhed, fordi sådan har det jo været lidt, siden borgerservice blev oprettet. Ja, fordi, hvad skal du? Du kan komme ind om 4 måneder. Ja, og vi er oppe mellem 9.15 og 10. Ja, 8.15 til 9.15. Det er lige før, de har sådan lægeagtige besøgstider. Ja. De næste par måneder skal det gå i en anden retning, hvis du har brug for hjælp fra borgerservice. Ja. Grundet renovering i Ravnsavgade 6 bliver det nemlig kun om torsdagen, at du kan få fysisk betjening. Og det er jo igen, før var det bare onsdag, nu er det kun torsdag. Så skønt. Det der fortsætter... Så må du få fornyet dit pas i næste måned. Ja, og hvis du skal en tur til Tanzania, det må simpelthen vente. Det må simpelthen vente. Det der fortsætter frem til udgangen af året. Hvis du har behov for hjælp til de andre dage, skal du stadig tage hen til hovedbiblioteket. Okay, det er jo isoleret set et lækkert sted. Og hvis der er nogen steder, der har mere tålmodighed, så er det bibliotekar. De er så dejlige. De er så dejlige med. Nej, men det er så skønt et sted. Ja. Jeg kommer der nogle gange bare for at være der. Det og blomsterdamer. Ja, blomstermænd. Især. Og mænd. Blomstermand. Ja. Blomstermand. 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 På alle ugens hverdag er det åbent for MitID og enkelte borgerserviceopgaver her. Godt. Der kan ikke bestilles eller betjenes pas og kørekort i caféen. Nej. Du kan få en dårlig sandwich. Det kan du heller ikke. Nej. Desuden vil der være flere muligheder for at betjene lokalbibliotekerne i Hals, Vodskov, Nibe, Svendstrup og Storvorte. Så ikke en nyhed. Det er bare lige nu. Ja, nu lukker vi faktisk ned. Det er bare rykket en dag. Nu har vi bare lukket. Nu kan du ikke komme ned og bruge dig. Nej. Jeg har jo været på stadion. Ja. Og det vil sige, at vi skal simpelthen have en stadionrapport, Christian. Jo, Jørgen. Ja, det er jo ikke engang Aalborg Portland Park. Nej. Det er Nord Energi Arena. Meget federe. I Hjørring. Ja. Hvor den ligger henne, det stadion? Jamen, det ligger... hvad skal jeg forklare det? Ligger ved siden af noget badmintonbane. Jeg skal lige starte... Jo, det kunne det godt. Jeg skal lige starte med at sige, at jeg var på ingen måde en tilstand til rent faktisk at kunne se mine omgivelser. Men det tror jeg ikke, nogen var. Nej, det... I hvert fald ikke der, hvor jeg stod. Det kan jeg garantere dig for. Men i hvert fald, det ligger 5 minutter for gågaden. Okay. Og gåafstand. Du går lidt hurtigt. Ja, 5 minutter. meget hurtigt. Ja, du skal. Hold op. Vesttribunen havde ikke arrangeret noget fælles tur, mest af fordi det er en halv time i tog. Ja. Så du skulle bare købe... Og det er jo egentlig NC, det orkede de heller ikke. NC, så kæmpe klasse, så de havde så indsat et ekstra tog. Ja, det var godt. Inden kampen sluttede. Det var lidt for... Så klasse. Vi kan se, I kommer til at være mange, så derfor... På vej ud, men ikke hjem. Ikke hjem. Nej. I bliver Jørgen, når I... De indsatte nemlig lige det ekstra tog en halv time før kampen sluttede. Ej, hvor er det røvet. Så dårligt. Hvorfor? Jamen, hvad er de laver? Hvad er pointen? Nej, men så er det klart, at I har et underskud. Hvad fuck er pointen? Hvem har taget den beslutning? Jamen, det er ikke nogen, der ser fodbold i hvert fald. Det kan jeg garantere dig. Det kan jeg garantere dig. Du er damn, det er smart. Du er sgu da smart, mand. Nå. NT. De havde ikke arrangeret nogen fælles tur, fordi igen, det er en halv time med tog. Og så havde de aftalt med god gamle Bjæsken i gågaden. Den ligger, du kan huske op, hvor Jensens Bøfhus lå før. Ja. Forfærdelig. Helt deroppe. Grim bygning. Så lige før det, der ligger et værtshus. Der var den der fader til ild. Ja, det skulle lige der omkring. Men der dumme scene. Og... Ja, der ligger Bjæsken, simpelthen. Der er den ligget i 1000 år. Ja. Der har de lavet en aftale om, at de først skulle komme der og begynde at drikke til en kamp, der starter klokken 7. På en fredag? Kunne de simpelthen komme klokken 2:30. Der åbnede de dørene. Okay. Ja. Var det en fredag, det her ikke også? Det var en fredag, ja, godt. Heldigvis. Godt. Så da mig og min kammerat ankommer 20 minutter i 5, der er der så god stemning. Jo, hold men op, der er god Vesterbyen er bare rykket ned på... Og det var de. Der var Prins 100, og der var... Det var lidt som om, at dem, der arbejdede i baren, faktisk havde glemt, at de også boede i Hjørring. Ja. Yeah. Kæft, de var OB-fans lige pludselig. Ja, men der var penge i lortet jo. Ja, de havde alle sammen taget trøjer på, og kørt sangene bag slagsangene, og de havde sat sådan en dårligt udskåret PNG op på et tv, hvor de havde glemt at fjerne baggrunden. Så det var OB-logoet med alle de der sådan firkanter, man kan se, hvis du prøver at hente en PNG-fil. Nå, sådan... Ej, det var peak Nordjylland. Fuck, hvor dårligt. Det var så godt. Fuck, hvor dårligt. Er BR stadig der? Fætter BR, ligger den stadig der? Igen. Der var overhovedet ikke en... Det burde jeg have været på det tidspunkt. Jeg tror, vi havde lidt travlt. Det regnede lidt. Okay. Ja, vi skulle hurtigt ind på Bjæsken. Det gør det altid. Og stå. Ja, det var virkelig altså en cold, rainy day in Hjørring. Mm-hmm, det var det. Mm-hmm. Det er jo det nye benchmark for, om man er en god fodboldspiller eller ej. Det er a rainy night in Hjørring. Mm-hmm. Så på Vendsyssel, jeg så lige Vest Abu Ali i Storcenteret. Ja, jeg ved faktisk ikke, hvad han laver nu. Og Kasper Kusk. Stor kombo. Ikke sammen, men altså... Bare uafhængigt af det her. Uafhængigt af den anden. Okay, stor kombo jo ellers. Ja.
Spiller han ikke Silkeborg? Kusken. Jo, Kusken, ja. Jeg har jo blandt andet med til sidste sæson, og simpelthen få dem til at rykke ned. Der måtte han bede om at blive skiftet ud efter målet. Til SIF, ja. Ja, det var ikke godt. Nå, lige meget. Det var fordi først de var bedst, det ved alle. Ja. Vi går fra Bjæsken på vej til stadion. Der er noget fælles march. Går og synger nogle sange. Den march kan vel ikke være særlig lang? Nej, det tog jo ikke mere end en halv time. En halv time? Ja, men det er fordi, vi er så mange. Og der var lidt stop på halvvejen, hvor Cabro lige skulle råbe folk op, og nu skulle I fucking tage sammen og råbe lidt mere. Og det skal jeg love for, at folk de fik gjort. Der var... Vi måtte lige, bare lige sådan som reference for, hvor godt humør der var. Hvis du går på et værtshus i Aalborg, og vil have 2 flasker øl, vi købte, to Tuborg Classic. Fik lige 2 Fernamenta til os. Dejligt. Jeg tror, at sådan et sæt kostede 50 kroner. Ja. Yeah. Det tror jeg, du kom af med bare for 2 Fernamenta her i Aalborg. Nå, men en øl på Aalborg Stadion koster 50 kroner. Lige præcis. Så prøv at forestille alle dem, der er vant til værtshuspriserne i Aalborg, der kommer til Hjørring. Så god stemning var der. Ja. Så det tog lidt lang tid at få gået derover. Jo. Men folk var så glade, og folk var bare så klar. Ja. Kom på stadion. Der var en lang kø for at komme ind. Mm-hmm. De har ikke lige sat nok stewards på. Nej. Til at det faktisk, jeg tror det måske var 300 udbanefans, eller sådan et eller andet. Og der havde de stor ros til stadion i Hjørring. Udbanens sponsorer er placeret lige ved siden af udbanefans. Samme tribune. Stor energi. Så klasse. Jamen, så kan man da håbe, at de får lidt glæde i livet, de der... Det tror jeg bestemt. Partners der. Det tror jeg. Nu kommer jeg i tanke om, at jeg overhovedet har tændt videoen herovre, faktisk. Vi stopper lige. Ja, vi klipper bare lige ud, hvis det er. Det har jeg. Nå, godt. Nå, jamen... Ja, vi kommer sådan ned på stedet. Vi, igen, fordi vi er udebanefans, vi bliver lige nappet i kontrollen. Der alle skal lige kropsvise til os, sådan det. Jeg har været lidt en baryl at tage en masse Aalborg-stickers med. Jeg er sikker, er der en mulighed, så er det jo mens man går den, så går den. Nu er vi away. Går den, så går den. Ja. Og dem siger han til mig, det må du ikke have med. Nej. Og der har jeg jo fået lidt en vane nu, med ting jeg godt ved, jeg ikke må, og sige, nå, det vidste jeg ikke. Og det var jeg bare overhovedet ikke klar over. Der var også en DSB-dame, der på tidspunkt var ved at give mig en bøde, fordi jeg havde taget min cykel med, uden jeg havde købt cykelbillet. Det vidste jeg godt, man det skulle, men jeg troede, jeg kunne spore den tilbage til mig. Det kunne hun bare. Hvordan kunne hun det? Jamen, det ved jeg ikke. Så siger hun, det er din cykel. Ja, det er det. Men jeg kunne ikke bare sige, nej, det var det ikke, og så tage den med ud og toget bagefter. Så siger hun, det vidste jeg godt ikke, man skulle. Det er jeg ked af, så fik jeg ikke en bøde. Det er også meget hvid mandagtig måde ikke at få en bøde for det. Ja, og der var hun jo super nice. Ja. Og det var ham stewarden her også, jeg kunne godt ikke få en bøde, men han siger, hvis du finder mig efter kampen, så får du dine stickers tilbage. Okay. Hvis du kan finde mig. Ja, hvis du kan finde mig, så må jeg give. Jeg afleverer mine stickers modvilligt. Har også nogle running marketer stickers med. Mm-hmm. Dem tager han ikke. Han tænker, det er der ikke noget på. Nej, så dem kunne jeg bare sætte masser op af. Ingen problemer. Det er ikke farligt. Nej. Igen, vi er et par hundrede mennesker, der skal, og de skal bare i baren. Er du sindssyg? De skal alle sammen have pøls, og de skal have øl. Ja. Og der står 3 mennesker, der skal betjene. Og så har de frækheden af, at når du står i kø, så er der et prisskilt. Det er et prisskilt, det her. Mm-hmm. Og der står 5 øl 200. Der får du lige en godt håndtag der, ikke? Ja. Så kommer du op. Vi sælger kun i 6 øl. Nå. Ja. Det bliver 200. Det bliver 250. Nu arbejder jeg jo inden for sælgerbranchen, og det er virkelig... Det er jo fast markedsføring. Det er virkelig fiskerstangen med lige fisk nogen ind. Ja, det er det sgu. Og så lige noget andet. Det er et godt hook. Når man kommer ind, ja. Så får man bare sådan en meter øl. Ja. Du bare kan stå med. Ja. På den måde har de jo regnet den ud. Det er jo smart. Så skal du så bare op ad en tribune fyldt med mennesker med en meter øl i hånden. Ja. Det er jo så ikke så nemt. Nej. Min kammerat Mark, God bless his soul, jeg tror han stod i kø 2 gange for at få øl. Og det tog i gennemsnit 45 minutter hver gang. Så der var noget palaver bagefter. Der var en anden sur dame fra supportklubben dernede. Det var kraftedeme ikke godt nok. Altså, det var en dame. Altså fra Vesterbyen? Ja, eller? OB Sportklub. Ja, det er sådan... Hvorfor skal hun skælde ud på noget, jamen, det synes hun ikke var godt nok. Det synes hun ikke var godt nok. Nej, men... Nej, okay. men det er fordi, at der er nogle af dem, de er jo lidt bindeled. De er lidt både ansat i klubben, og lidt både ansat i det andet. Jo, men det er jo vel for helvede ikke OB's ansvar. Det er vel nej, men det er jo sådan en, når der kommer ud bag en fans, så gider man jo det næste gang. Det er jo træls for dem. Ja. Nej, men vi er enige. Men det mente det er småting. Det var for dårligt. Undskyld mig, men det er småting. Ja, men det var for dårligt. Ja. Det synes hun. Helt fair.
Kampen udvikler sig, OB kommer bagud 1-0 efter 9 minutter. Det var klassisk. Skønt arrangement. Det stopper dog ikke. Nej. Alle, fordi nu har kæft, vi har været på bjæsken længe. 12. mand. Stopper og roer derudad. Indtil at kampen jo simpelthen slutter 3-1 til OB. Mm-hmm. Skønt arrangement. Stort højt humør. Simpelthen en vidunderlig flok at være. Utroligt det der med, at jeg ved godt, der er nogle fangrupper, hvor de skal sætte med bede om ud og svinge nogle næver. Mm-hmm. Jeg så 0 og niks. Heller ikke engang internt. Men det er fordi, du ikke lige var omgangskrisen, jo. Skulle tænke på. Vi stod satme altså ikke langt derfra. Der var nok et efterspil. Ja, nej, men fordi det der var vildt med at være på Nord Energi Arena, Ja. de har ikke stemningsafsnit. Nå. Eller jo, det vil sige, der sad 6 mennesker nede i det ene hjørne, Mm-hmm. hvor de havde sådan et Vendelbro-flag. Det var sådan det. Okay. Ja, nej, de mente det ikke rigtigt. Nej, det... Så der er jo ikke rigtig nogen at slås med. Nej. Det kunne også godt være derfor. Jamen, det er fordi, det er grund til, at I var på Superligaen i et stykke tid. Yeah. Så nej, alt i alt vidunderlig oplevelse. Kom hjem med toget. Der blev simpelthen sunget, hvad hedder den der Rasmus Sebak-sang? Olivia? Nej, den der på en eller andet båd sejler du med mig. Sandstorm? Nå, under stjernerne på himlen. The Root Sandstorm. Ja. Under stjernerne på himlen. Den kørte hele Vesttribyen lige i toget på vej hjem. Hvorfor? Jamen, det var så hyggeligt. Okay, ja, den er også god. Det var godt, det er et godt nummer. Det var ikke lige det, jeg havde regnet med allerførst. Nej. Der var også rigtig meget synge ACAB. Okay. Ja, selvom at politiet havde gået og... De var der faktisk overhovedet ikke, politiet. ACAB? Ja, All Cops Are Bastards. Oh. Det er også hver gang du ser 1-3-1-2 ACAB. Ja. Det er simpelthen All Cops Are Bastards. Okay, nu må jeg lige sige noget. Det må du rigtig gerne. OB-supporter har ikke på noget tidspunkt haft en dårlig interaktion med politiet. Ja, andet end de selv er skyldige. Ja, men pokalfinalen, der var de jo... men de er også lige selv ud om det. Ja, der. det var noget corona noget. Det var ikke så godt. Det er fordi, de insisterede på at stå op. Ja. Nå, men nu er vi kommet til pokalfinalen. Men det er... Og det var så dårligt. Det var så det var i pinligt. Det var så dårligt. Det var så pinligt. Så der er jo ikke... Nej. Udover det, så er det jo ikke så tit, man ser nogle Vesterbyen-fans, lige udover, da vi rykker ned, der skal bede om at slås på politiet. Nej. Nej, det er faktisk det er relativt sjældent, man ser det. Ja. Ja, der var nogen, der niks. Kommer hjem, stiger af, hopper på den nye plusbus. Ja. Ja, plusbus. Ja. Simpelthen glæder mig som lille barn til at køre med plusbussen. Ja, så det var sådan set bare det. Det var lige den vanlige stadionrapport. Fik også medister. Nå. Med brød dyb. Det var godt. Som man jo skal. Dejligt fuld og mæt. Det kan man ikke. Ja, det er skide lækkert. Skøn oplevelse. Jeg begyndte at træne. At træne lidt? Ja, det er sgu da sejt. Og jeg startede i Pure Gym, a.k.a. Fitness World. Nu bare engelsk. Ja. Mere engelsk. More English than it was before. Yes. Den der ligger på Dannebrogade, så hvis I fanger mig ned, det skal jeg lade med at gøre. Der har jeg snakket. Det er nok de mest ydmyge punkter, jeg har. Det på dagligdagen, det er dernede. Jamen, det er jo også lidt fedt. Når man er dernede, og som jeg er, observerer man mange ting. Mm-hmm. Så fordi man gerne vil kæmpe sig igennem en benpres. Ja, et fitnesscenter er jo lidt ligesom et supermarked i det, at det er super for mennesker. Det er sat med et selvstudie i social adfærd. Men jeg tror mange for fitness er det egentlig bare komme ned og se lækker ud. Helt fair. Stå og flex lidt i spejlene, og så lidt tage hjem igen. Helt fair. Og have en god aften. Ja. Jeg tror, de har så god en aften bagefter. Det tror jeg. Det håber jeg lidt, de har. Det håber jeg i hvert fald for dem. Skud ud. Noget, der går for mig, at mange begynder at træne Birkenstock. Ja, det har jeg godt set. Det er et skøn development. Jamen, jeg forstår ikke, hvorfor er det fordi, altså, nu har vi den hårde vægt, nu skal vi lige smide skoen for at kunne gennemføre det her, eller hvad? Jeg tænker jo umiddelbart, uden at være i samme sko, at det simpelthen handler om komfort, kunne jeg forestille mig. Men det er det jo bare ikke et par slippers. Nej, men så kan du smide dem. Ja. Så kan du bare tage. Okay. Det er jo lækkert. Men kan man så ikke bare købe nogle løbesko, der er sådan, eller nogle træningssko, der sidder tæt om ens fødder, så man ligesom har... Det er jo heller ikke rart. Nej, men det gør mine, men så bliver det ligesom en sok, man tager på. Ja, det er jo heller ikke godt. Nej. Det vil jeg godt give dig ret i. Og så er der alt muligt, du kan købe. Sådan noget med 3 monster for 30 kroner. Ja, eller det er billigt. Mega billigt. Ja, helt vildt billigt. Så er det noget med, her kan du få... Det regner udenfor. Hold da kæft. Så er det sådan noget med en ekstra powerbar med mandelmælk og chokolade og alt muligt dumt. Og jeg skal med bussen hjem, det bliver jeg godt nok over bakke. Så lige sådan for at opsummere, folk så er der bare nede lige for
flex lidt, og så hjem igen. Prøv at høre, alle har brug for lige at gå ned og flex lidt. Ja, og det... Du går også ned og flexer lidt. Det gør jeg da, når jeg lige... Bare på en anden måde. Når jeg står og kæmper. Ja. Nå, men så får du også flexet. Det gør jeg da. Flexet guns. Ja. Du dør for det pump, og sådan det. Jeg dør. Ja, every day. Jeg er blevet en af de bros, der lige tager ned. You gotta fucking die for that pump, for hvad jeg mener. Ja, præcis da. Men nej, det er rigtigt. Fitnesscenteret er jo lidt ligesom natklubben på den måde, at det er simpelthen... En sund Tinder. Ja. Jeg vil også sige, har man ligesom mig en stor kærlighed til bare at observere mennesker. Ja, som jeg også har. Ja, og tænker, det er faktisk for kedeligt at sidde foran min lokale café nu og bare observere mennesker. Ja. Gå på YouTube. Der er en DJ-serie. Det er nogle events, der hedder Boiler Room. Ja, som Boiler Room, ja. Og det er simpelthen, hvis man ikke har set det før. Meget kompakte rum. Meget kompakte rum. Det er simpelthen bare helt klassisk. Der står en eller anden DJ-gut eller dame. Det er faktisk også nogle gange en dame. Det er faktisk meget damer. Damer er rigtig gode til DJ. Det er skide gode til DJ-damer. Og så har de lige bare stillet kamera op foran the booth. Yes. Og så står der bare en masse guys og girls bagved, der hygger og danser til musik, får lidt at drikke, måske det der er værre. Hvis man ikke fokuserer så meget på DJ'en, og mest af alt bare foregår i baggrunden, der er sådan nogle skønne scenarier, der udspiller sig. Der er den kanadiske producer Kate Tronada, der har et Boiler Room, jeg tror det er en 4-5 år gammelt efterhånden, et eller andet sted i Canada. Der er der en gut, hvis man holder øje. Jeg tror, han skyder sit skud og bliver afvist af 6 forskellige kvinder i løbet af de 45 minutter. Det er kvantitet over kvalitet. Det er også det, han har sagt. Han er uendelig skud. Ja. Men der kan man med, der er også nogen der er ved at komme op på skins, og hvor de får det kørt ud igen. No. Der er også en, hvor det der, hvor de går lidt for tæt på, hvor DJ må være sådan, nu skal du gå væk. Ja. Ikke? Ja. Jeg tror også, det var Fred Again, der spillede et andet sted, hvor der simpelthen var en, der kom til at gå ind i bordet og slukke musikken. Jamen, så ved Mikkel DJ, det er bare noget, de klik. Så sætter vi i gang. Ja, nogle af dem er jo, de mener det jo. Ja. Men så var det, så fik han lavet et eller andet sejt transition noget, så alle var bare, okay. Det var sejt. Fedt. Men det er fandme et studie i menneskelig adfærd, hvor især efter en lille smule alkohol. 35. Hold da op. Ja, det er kør den. Ja. Og på at køre den musik. Skal vi køre nogle anbefalinger? Ja. Vi kan jo sige, at vi har en Spotify-playliste, der ligger i beskrivelsen. Der ligger også et link, hvor du kan sende os emneforslag, hvis der nu er et andet. Jeg ved, der sidder nogen skud ud, Hasserisvej, Sneglehuset. Sorry. Nej, det er godt, det er helt okay. Der sidder nogle af jer i Hasseris. Skal du ikke blive ved? På Hasserisvej, Sneglehuset, der sidder og brænder ind med nogle dilemmaer. Send dem afsted. Hvad er der? Der kan jeg stå op. Hvad er der? Nej, hold op. Så ulækkert. Ja, men det så dårligt. Min reels var og så sammen et Drake på Schweiz på tysk. Han er sgu en vild tid at være i live. Det er en vild tid at være i live. En dejlig mand. Ja. Der ligger en Spotify-playlist, og som vi lidt sagde sidste gang, at tænk på det på den playlist, som om at temaet er, der er ikke noget tema. Nej. Jeg vil gerne starte med at anbefale. Ja. Jeg har nok også noget den her gang. Vi skal starte med alle de Tobias Rahim-sange, der er udgivet den uge her. Ja. Plus, at når I hører det her, så er der kommet ny EP. Happy Ending. Ja. Gå ind og stream det lort. Er det den happy ending, man tænker på, eller er det? Det er med spørgsmålstegn. Jeg tror, hvis Tobias Rahim happy ending, så er det den. Så er det fandme den happy ending. Så er det den happy ending. Ja. Han behøver til gengæld sikkert ikke at gå på noget massør noget for at... Han tager på Muki bare. Ja, nu skal vi se. Skete der noget her med min? Det tror jeg faktisk, der gjorde. Der var. Der er meget teknisk... Der er meget bøvl herovre. Nej, den er god nok. Det bliver noget lort for mig at redigere. Der er meget Bixbox med maskinen. Der er Bixbox med EDB. Ja. Nå, vi skal se de anbefalinger. Nummer 1, som jeg siger, Tobias Rahim-singlerne, og den EP, der så kommer den dag, du hører det her. Så er der sang Die For You of The Weeknd. Ja, den er god. Det er simpelthen fordi, der får beskeder derovre. Det er ikke mig. Det er ikke mig, der får beskeder. Det er heller ikke mig. Er det simpelthen fordi, at... Nej, jeg har ikke noget åbent, der gør, at jeg kan få en besked. Det er bare et ben, der driller. Ja. Det er sgu et godt nummer i hvert fald, Die For You. Mm-hmm. Og så har vi City Boys, hedder nummeret. Altså, så lige det var... Ja, jeg skulle lige se øjnene af dig. City Boys. De City Boys. De er jo gået solo hver for sig. Og så alligevel. Og så fundet ud af, at nu kan vi faktisk godt lave musik. Ja, hold da op. Fandt man næsten ud af, hvorfor de gik fra hinanden. Det var bare...
Det gør alle boybands. Alle, Selv Brockhampton gik fra hinanden. all boys need a city sometimes. Ja, og det gør de bare. Ja. Det er City Boys, hedder sangen med Burna Boy. Der er også noget med Boy. Boy. Okay. Vil du nogensinde spille God of War? Nej. Det nye der? Nej. Nogle af dem? Jeg vil gerne jo, men det er sådan lige sådan... Boy. Boy. Men det er fordi, du så lige skal spille sådan 500-600 kroner. Boy. Ja. Men det er så godt et spil. Ja. Hold da op. Nå, Christian. Jeg har faktisk kun en enkelt sang. Nå, for dulen. Need It. Migos og Young Boy Never Broke Again. Okay. Det tror jeg ellers var en kombo, du overhovedet skulle bede om. Og det troede jeg faktisk heller ikke selv, indtil lige lyttede til sangen. Okay. Og så California Dreamin' af Bobby Womack. Bobby Womack. Den er der. Skøn. De 2 ting. Ja. Jeg kom lige i tanke, jeg synes, jeg havde noget mere, jeg lige ville sige. Når det kom til musik, men nu er det lidt... det er jo simpelthen fordi, at... kan jeg finde den her igen? Hvad hedder det? Spotify har jo... og nu kan jeg selvfølgelig ikke finde den, jeg kan i hvert fald nogen, der huske det. Spotify har investeret rigtig meget, også apropos AI, i AI. Den der DJ, er den kommet til Danmark endnu? Nej. Det er for godt, til vi skal have det. I hvert fald, så gør de jo nogle gange det, at de sådan genererer nogle playlister, Ja. der er specielt til dig. Ja. Og der, som vi har snakket om flere gange i det her program... Den er ikke speciel til mig, fordi der er overhovedet ikke nogen sange derinde, som ligesom kan... Og det var der så den her gang for mig. Okay. Fordi, som vi har fået etableret tidligere, jeg kan godt lide noget reggaeton. Ja. Noget dembow. Mm-hmm. Fra noget latinamerikanske gutter og damer. Og der har den simpelthen lavet en playliste, og nu ser jeg kan finde, for jeg tog lige mit screenshot af det, fordi det er jo simpelthen... Det var bare, der var så meget Gen Z-energi over det, at det halve kunne være nok. Jeg synes, det var så skønt. Ja. Bum. Det var i hvert fald noget med Be Right Back, I'm at the gym being a Latina baddie. Og så var det simpelthen bare... Men det er jo meget topisseri-magtigt også. Egentlig, han er også meget en Latina baddie. Han er en kæmpe Latina-baddie. Han er jo kurder. Ja, kurder og dansker. Ja, og for Be Right Back og at the gym being a hot Latina baddie. Yes, og det er sådan den energi, jeg kører hele tiden i... Og den var simpelthen specielt lavet til mig. Ja, og den energi kører også hele tiden i fitten. Det skal man. Men vi er alle sammen er en Latina baddie, når det kommer til stykket. Det kommer an på, hvordan du ser dig selv. Jeg ser mig selv som Latina baddie. Det gør jeg også. Det skal man. I hvert fald med den røv, jeg har. Det bliver man nødt til. Hallo. Nå, hvad er det? Ja. Har du nogle afsluttende ord? Hvis I skal gøre toilet rent, eller renovere det, så lige sørg for udluftninger i orden. Ja, for satan. Så der ikke er nogen tvivl om, hvor luften ryger hen. Og lad være med, ligesom ventilationen på mit værelse, hvor ventilationen på badeværelset specifikt, har valgt... det bliver 24/7 for mig. Vi stopper nu. Ja. Nå, jamen, rigtig god weekend derude. Lige stort skud ud til Berlin Døner i Aalborg. Hold da ferie. Det er derfor kun skulle have en enkelt stykke af det der. Hold da op. Jeg skulle bare have 3. Balaklava eller baklava, eller hvad nogen kalder det. Regerbandsgade og Øgaden. Ved siden af en King Grill. Yes. Giv den gas. God weekend.